En snavset eller delvis tilstoppet varmeveksler møder vi ofte i de københavnske varmecentraler. Hvis hedefladerne er snavset til, så kan den ikke overføre energien godt nok, og det kommer til at gå ud over afkølingen. Vi anbefaler ikke, at man renser varmeveksleren med faste intervaller, men vi anbefaler, at den bliver renset efter behov. Og for at finde ud af, om der er behov for rensning, bliver vi nødt til at sammenligne temperaturerne fra radiatorkredsens returløb og fjernvarmens returløb. Så vi skal danne os et overblik over, hvad der er været. Og her er vi hjulpet rigtig godt på vej, fordi i denne her varmecentral er der nogle gode rørmærkninger på fjernvarmeretur og på centralvarmeretur. Så fremgangsmåden som sagt er, find termometerne. I det her tilfælde skal vi have fundet radiatorkredsens returløb. Vi kan se, at vi har centralvarmeretur her, og det tilhørende termometer sidder hernede. Så temperaturen her skal sammenlignes med fjernvarmens returtemperatur. Og der må ikke være mere end 5 graders forskel på de to afvisninger. Er der større temperaturforskel, er det et tegn på, at veksleren trænger til rensning. Man kan ikke overføre energien effektivt nok. Hvis dine målinger af temperaturerne viser en afvigelse på mere end 5 grader, skal du have renset din veksler. Og det kan foregå på flere forskellige måder. Den her type veksler, det er det, der hedder en loddet veksler. Så hvis den skal afrenses, så skal man have et firma ud med en speciel syrepumpe, der står og pumper noget rensevæske igennem veksleren, så den bliver renset. Havde det været det, der hedder en boltet veksler, så havde øh, skillepladerne været boltet sammen, og dem adskiller man fysisk ad og kommer ind og renser Der findes også en type veksler, der hedder en rørveksler. Og der har vi set, når de er blevet afsyret af mange år, igennem mange år, at ledepladen inde i veksleren den forsvinder. Og så får man stadigvæk for stort tab ind over veksleren selvom den er renset.